tidligere på RC. Åh, hvor jeg dog elsker lyden af alarm om morgenen. Fuck! Hey! Oh, fuck, man. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. Jeg var inde og kigge efter en video på Hotly nu, men der var desværre ikke rigtig noget, der var værd at se derinde, så hvis du ligger derinde og ser med, så jeg beklager. Så jeg måtte lede efter en anden video med mange visninger, så jeg ved, at den her video også får mange visninger, fordi du ved, ad revenue. Jeg fandt en video med titlen Guld Dennis Novopleco. Jeg får det til at lyde, som om ingen har hørt om den før. Det er en musikvideo, som Tony også er med i. Jeg kan huske, at Tony ville hilse på mig og min far til guldtuben. Vil du have, at jeg hilser med den her hånd, eller måske den her hånd? Vil du gerne have en high five, eller måske en håndtryk? Jeg er ret sikker på, at Tony han bare tænkte, hvor jeg er dog glad for, at der er nogen derude, der får mig til at se normal ud. Fedt kamera, Tony har så alligevel. Godt, det ikke ligner det, min ven har. Har I nogensinde set et kamera med en fucking øjenvip? Den grimmeste lyddæmper, jeg nogensinde har set. Nej, det er sgu da det, man bruger til pistoler. Hvad fanden er det nu, de hedder? Jeg kan ikke huske det. Whatever. Lad os kigge lidt nærmere på videoen. Sidst jeg så en person med en sæk over hovedet, det var da jeg havde min kæreste med til en familiesamling. Jeg hørte ikke så meget fra hende den aften egentlig. Ej, for helvede, skat. Det er gas, for helvede. Jeg ved godt, du ser med, jeg skal nok være sød. Jeg vil også gerne lige nævne, at intet ræb ville kunne holde mig til den stol der, hvis jeg vidste, at den vips var der bagved. Lad os kigge videre i musikvideoen. I burde lave en lavkage. Altså, min kæreste, hun brokker sig hele tiden over, hun altid er sulten. Så Novopleco, hvis jeg kunne bage en kage til hende, for hun kan holde sin kæft, så ville det være rigtig dejligt. Jeg må nok hellere bage fire kager, for hun æder fandme ligesom en ko, der har fire maver. Lad os lidt videre, inden jeg ender i problemer. Lav Novopleco igen. Altså, Dennis, vidste du godt, at Novopleco, det er fiskemad? Altså, Dennis, hvis du godt kan lide fiskemad, altså, så er det helt cool med mig, ikke? Albert var den, der fortalte mig, de fik navnet derfra. Hvorfor fanden vil du være så åben om det? Lad os lidt videre i sangen. Jeg står med en kniv. Det minder mig om en gang, hvor jeg lavede lasagne med min lillebror, han råbte af mig. Vask dine hænder! Vask dine hænder! Hvor min kniv? Jeg troede seriøst, han ville dolke mig ihjel med en kniv, fordi jeg havde glemt at vaske hænder. Men det viser heldigvis, at det var bare fordi, han havde glemt en kniv til noget af madlavningen. Forresten, jeg har valgt ikke at afspille alt for mange dele af sangen, jeg snakker om. Jeg ved, at det kan gøre folk bims. Lad os lidt videre. Jeopardy, Jeopardy, Jeopardy. Jeg troede seriøst, han sang Jeopardy. Som om Tony skulle svare rigtigt på et eller andet, eller så ville han blive slået ihjel. Men jeg siger, jeg børn fiskemad, det fucker jeg op. Lad os høre, hvad Tony har at synge. Fuck over 12, de fattede nutter. Altså, han siger noget, fordi jeg er 27, og jeg så den der video, hvor han skulle spise slik, ikke? Der troede jeg, at det der slik foran, det var et billede, der var redigeret ind. Indtil han flyttede på det. Mind fucking blown. Nå, hvad har Tony mere at synge? Gider ikke leve på en løgn. Men du bruger jo også autotune din sang, så din sangtalenter er jo løgn. Nå ja, babykarakteren er jo noget, der er skabt for sjovt. Fordi hvis man nu bliver taget noget, der kan ødelægge ens ryg, så kan man bare sige, men det er jo ikke mit sande jeg, det der. Den virker jo hver gang. Det var alt for denne gang, drenge og pære. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Husk lige at tage beskrivelsen ud, hvor I blandt andet kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. I beskrivelsen vil I også kunne finde behind the scenes på min druktyper video. Ja, den er ret fucked up. Tusind tak fordi I så med, og så ses vi i min næste video. Nu vil jeg til at skrive mit testamente til, når min kæreste har set videoen. I am so dead.